vi vil godt bevise, at f af x er lige ved x i anden, her ved differentialkvotienten. Og den her, den er en konstant, og derfor så kan vi bruge, formlen for lineære funktioner, vores a, som altså fortæller vores handling. Så det vi gør, det er, at vi har den her formel, så sætter vi vores f af x ind. Godt. Og da det her, det jo så er vores, det her, det samlet fortæller vores hældning, ligesom a jo vil gøre, det, hældning i forhold til det her, det er så vores f-mærke x. Så skriver vi vores f-mærke x, altså hældningen er f af x minus f af x0. Sådan. Så nu har vi vores ligning for at finde hældningen. Det vi så gør med den her ligning, det er, at vi sætter vores f af x i anden ind. Og hvis at vores f af x er x i anden, så må vores x0 være x0 i anden. Så sætter vi vores x0 ind på f af x's plads. Så skal der stå x i anden minus x0 x minus x0. Den her, det minder om kvadratsætningerne, så derfor kan vi skrive x plus x0 gange x minus x0. Hvis vi så skal regne den ud, så bliver det x i anden minus x0 i anden plus x gange x0 minus x gange x0. Og hvis vi så skal samle det, så bliver det til x i anden minus x0 i anden. Det her, det sætter vi så på tællerens plads fra ligningen før, så det bliver x plus x0 gange x minus x0. Så dividerer vi det med x minus x0. Og det kan se, at det her to er det samme, så går de ud med hinanden. Så vi får x plus x0. Altså sige, at denne her op bliver til denne her, så det kommer til at se sådan her ud. Og det bliver så til x plus x0. Okay. I det her tilfælde, der vil x gå mod x0, så det kommer til at hedde x plus x0. Og når x vil gå mod 0, så kommer det til at hedde x0 plus x0. Det vil altså sige, at det bliver til 2x0. Det forudsætter så, at vi, som i det her tilfælde, har et x, som vil gå mod x0.